Denne her, den handler om, kan vi rumme hinanden? Har vi overskud til hinanden? Har vi ressourcer til hinanden? Fordi at, som jeg ser det lige nu, så virker det ikke til, at folk de har så mange ressourcer til hinanden. Og der har det sådan lidt, at kommunen, systemet, bliver det nok mindre og mindre af i fremtiden, og de vil jo gøre alt for, at det ikke længere skal eksistere. Men her har jeg så en ting igen, og det er jo, at jeg kunne godt tænke mig at dyrke de her cannabisplanter. Jeg kunne godt tænke mig, at det var sammen med nogle andre at stå op om morgenen og gå i gang enten med at høste, eller hvad det nu man skulle, og måske lidt senere på dagen, så tage en en ordentlig masse af det her, den her gode plante, og kværne den, og koge den, og hvad man ellers skal, så man kan være medbehjælpelig til det her cannabisolie. Men indtil videre, så er der ikke dukket noget op, og samtidig så ser det også lidt som, det gad jeg virkelig godt i et hus eller et eller andet, fordi det kunne være en stor ting for mig at komme væk her fra byen. Og jeg har spurgt en del, og jeg har spurgt ind til en del, men det kan de ligesom ikke. Så så jeg ved sgu ikke helt, hvordan det hele drejer. Jeg ved, det skal jo nok lykkes før eller siden at komme væk. Altså, det skal jo bare ikke være, at så sidder man der i sin sofastol og sad det sidste åndedræt og siger, om jeg nåede der at lave en masse videoer omkring det her med cannabisolie og andre forskellige ting og så videre og kridte. Men nu må jeg så stå af her, fordi nu hører livet op. Altså, der tror jeg nok hellere, jeg vil sidde i en god stol i et hus. Og vide, at jeg har omarbejdet en masse af de her fantastiske cannabisplanter. Og forvandlet det til cannabisolie. Og jeg har nydt det, og der har været masser af natur rundt omkring mig. Fordi så, når jeg læner mig tilbage og muligvis tager mit sidste åndedræt, når jeg nåede dertil, så vil jeg kunne sige, så nåede jeg det mindste at gøre noget. Sådan har jeg det lidt. Det er bare min tanke, det er min idé, og sådan kunne jeg virkelig godt tænke mig, at det skulle være, når jeg når dertil. Jeg håber virkelig, at det bliver mega mange ton, jeg når at få arbejdet inden da, fordi det synes jeg ligesom, der skal til. Nu kan vi ikke længere have det her sygdomssamfund, nu skal vi til at have et sundhedssamfund. Og den plante, den kan bruges til meget mere end bare, og hvad den nu end bliver brugt til. Og den bliver jo allerede brugt i industrien, så come on! Det var lige en lille video om om at kunne rumme hinanden, om at kunne ressourcer nok for hinanden, om at kunne være hinanden behjælpelig. Og jeg ved ikke, om det er sådan en form for rescue. Jeg ved det faktisk ikke helt, må jeg indrømme. Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at jeg godt kunne tænke mig, og hvad jeg gerne ville arbejde med, og hvad jeg gerne ville have nogle mennesker, som ligesom som var der og stod der, og sådan er det. Så det er alt for nu. Hej.